DTU Diplom tilbyder et sommerkursus, der stiller skarpt på samarbejde mellem ingeniørstuderende og virksomhedsledere. Virksomhederne stiller de studerende en opgave, som de skal løse i et 3 ugers intensivt projektforløb. De ingeniørstuderende har jo ofte opgaver, der er stillet, eller problemstillinger, der er stillet. Normalt foregår det jo så sådan, at de kan have en eller anden kontakt til virksomheden, eller virksomheden kommer herud og fortæller. Men det er en meget afgrænset kontakt. Projektforløbet indledes med et 3-dages tæt samarbejde mellem virksomhederne og projektgrupperne. Her bliver projektgrupperne præsenteret for problemstillingerne og har mulighed for at diskutere og vende problemstillingen med virksomheden. Det projekt, vi har fået udleveret i min gruppe, det er i samarbejde med Darko, som er et medicinsk firma. De er meget kendt for deres kraftscanner og maskiner og instrumenter, som sådan har kommet med den problemformulering, at vi skal optimere en af deres racker, som er det, der går ind i instrumentet. Disse rackers håndterer 5 blodglasplader til analyse af blodprøver i Darkos maskiner. Blodglaspladerne skal på forsvarlig vis kunne monteres og afmonteres racket, uden at pladerne skades. Med adgang til blandt andet 3D-printer har Darko-projektgruppen haft mulighed for at udvikle en prototype både praktisk og idémæssigt. Jeg synes, altså med kurset Innovation og Prototypeudvikling, helt klart er fordel af, at man får lov til at arbejde i et værksted og får lov til at have noget håndgribeligt i forhold til noget udvikling, fordi det er meget nemt, og det bliver typisk sådan, at vi får lov til at læse en masse ting om teknologi, men når man ser det i hånden, så giver det bare et andet billede. Og det, at vi har fået lov til at arbejde med 3D-printer og laserprinter, gør, at man bare måske kan se tingene i et større billede. Så det er helt klart en fordel, at kurset er bygget sådan. Det tætte samarbejde de studerende og virksomhederne imellem bevirker, at løbende problematikker kan behandles og løses hurtigt. Nu har jeg både været en del af processen, og de studerende har jo været ude på Darko, og mine kollegaer er i høj grad blevet involveret. Og jeg mener i høj grad, at det her skulle være en proces, som skulle integreres både i Darko og her på DTU, da jeg mener, at vi skaber gensidig værdi. Så jeg vil gøre meget for at fortsætte det her samarbejde med de studerende. Resultatet af det 3 ugers intensiv projektforløb har givet Darko muligheden for at bruge de studerendes idéer og prototype til videreudvikling af deres eget produkt.